Skal vi trække lod om førstepladsen, synes de to anfører at gestikulere, men Brøndby Hugi træner Tom Køhl er din fin afskedsgave ved at vinde inden Ken Nielsen tager over fra nytår. At det var en topkamp vidne. To gange tidligere i sæsonen har Brøndby vundet på Fionia Park, begge mål signeret med Osman Jallow. Og han kommer igen på måltavlen efter 32 minutter spil. Michael Kroon Daly lægger op, Jallows femte scoring i år. Jibby Fall havde kort før pausen chancen for at udligne. Lige om et kort øjeblik skal vi lige se tilbage på dine to år her. Vi har lavet en lille musiksvinger, men allerførst, det var sidste kamp for dig i dag. Hvad var det for en oplevelse, du havde her? Det var herligt her. En god fight igen. Jeg var lidt betænkelig, havde også udtryk for det i midtugen, at nu skulle vi prøve at forsvare en førsteplads for første gang, og hvad sker der nu, og går vi for tidligt på juleferie, og alt det der. Og jeg synes ikke, at træningen har været helt optimal, så jeg havde faktisk mange anelser. Men det blev jo skamme. Vi kæmpede i hvert fald det allerbedste, vi kunne, og vi leverede alt, hvad vi kunne på dagen, og havde så marginalerne med os. Jamen lad os lige prøve at se nogle af de opture og nedture, der altså har været igennem de sidste to år, hvor man godt kan sige, at Brøndby og Tom Køhl er altså gået fra den ene yderlighed til den anden. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no. Jeg må sige en gang til, jeg har ingen følelse med det her. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. I did it my way. For what is a man? What has he got? Det er jo som det plejer at være. Et skridt frem og to tilbage. If not himself, then he has not to say the things he truly. Hvad lavede du i mens FCK og OB spillede pokalfinale i går? Der har slået græsplænen. Yes, it was my way. Ja, Tom Køhler, du har i den grad gjort det på din helt egen måde. Nu siger du også på et tidspunkt her, der er ingen følelser involveret, men alligevel, du må have nogle følelser i dag her, sidste arbejde. Jeg vil have det den sidste kamp, og det, men vel, så skulle det slut. Om det er 4 år, eller det er 36 år, som det er så blevet, det kan man jo aldrig vide, men